Velkommen til jer alle sammen. På et tidspunkt, der meddelte vores borgmester, Mogens Jespersen, at nu trak han stikket og stillede ikke op til kommunalvalg i 2025. Han ville hjem og gå ud lidt sammen med nogen. Det kan jeg faktisk godt forstå. Og der vil sige, der var vi et kandidatudvalg på 4 personer, som har arbejdet med det her. Og så har vi så efterfølgende haft det med i vores bestyrelse. Og jeg kan så sige, at det er et enigt kandidatudvalg og en enig bestyrelse, som står bag valget af Jesper Mikkelsen, som sidder her. Ham kommer I til at høre til om lidt. Og så kan I spørge jer, hvad er det, der gjorde, at vi valgte Jesper? For det første så mener vi, at Jesper han har det rigtige temperament. Så er han vældig, han har humor, han er kendt i erhvervslivet, og han har erhvervserfaring. Han er meget veltalende, han er nytænkende, han er struktureret, i hvert fald det jeg kender til. Og så er vi også overbevist om, at han kan samle vores byråd, som vores nuværende borgmester har været så dygtig til. For det ser jeg som en rigtig, rigtig vigtig ting, at en borgmester også kan det. Jamen Jesper, det lyder jo til, at du skal løbe mesterfælden nu, og det er jeg også personligt rigtig, rigtig glad for, at du har taget den chance. For jeg er helt sikker på, at det bliver rigtig, rigtig godt. Så jeg har også lige en lille ting med til dig. Så hvis du kommer herop til mig og lige tager imod den her, så vil jeg sige tillykke med den. Tak. Tak for den varme velkomst. Jeg vil også gerne følge Mogens spor, og tak for fremmødet i dag. Det er ikke en selvfølge, så det betyder også noget for mig, at vi er så mange mennesker her i dag. Lone, tak til dig for de pæne ord. Det varmer. Jeg er nyvalgt til byrådet i 2021 med 349 personlige stemmer og er således valgt som nummer 5 på Venstres liste. Mit virke i byrådet, jamen det er som nævnt udvalgsformand for klima og landdistrikter, og jeg har allerede været med til at lave rigtig meget spændende politik, blandt andet i den grønne omstilling. Jeg stiller op som borgmesterkandidat, da jeg er overbevist om, at jeg kan blive en god borgmester for vores kommune. Jeg kan samle vores byråd, samarbejde og skabe udvikling, samtidig med, at der er en rolig hånd på roret. Økonomisk, så er der sådan lidt sorte skyer i horisonten, men jeg tror, at min erfaring fra erhvervslivet og den finansielle sektor er en stor fordel, når der skal navigeres i rørte vande. Et godt politisk arbejdsklima, det er vigtigt, når man skal skabe gode resultater. Som borgmester, så skal jeg samle og række hånden ud, men jeg skal også sikre gennemførsel af Venstres politik og liberale mærkesager. Den balancegang, den er jeg sikker på, at jeg mestrer, og jeg glæder mig meget til de udfordringer, der venter. Vi skal fortsat udvikle vores kommune, både i land og i by. Vi skal i den faciliterende rolle skabe de rammer, der gør det attraktivt at bo og drive virksomhed i Mariagerfjord Kommune. Jeg har modet til at træffe de nødvendige beslutninger, også selvom de ikke altid er populære. Med mig som spidskandidat vil Venstre stå stærkt frem mod valget. Jeg er vokset op i vores kommune, jeg har mit virke i vores kommune, og jeg brænder for at udvikle den liberalt via borgerlige værdier. Jeg er stolt over at repræsentere Venstre. Jesper han er den fuldstændig rigtige kandidat for Venstre, fordi han har de ting, der skal til for at blive en rigtig god borgmester. Han har overblikket, han kan komme op i helikopterne, kigge ud over vores kommune. Ikke bare kommunen, han kan kigge også på de andre kommuner med hensyn til samarbejde, med hensyn til samarbejde med regioner, med hensyn til samarbejde med de regeringer, som nu kommer. Og så derfor er Jesper god. Jeg synes jo, at han har bevist i de 2 år, han har været medlem af byrådet, at han formår det at være politiker. Han formår at snakke med sit udvalg, han forstår at snakke med byrådet.
Han kan læse en tekst og fremlægge den, så andre de bakker op og forstår den. Det er det, som en politiker kan. Jamen, jeg er jo utrolig glad for, at Jesper er blevet valgt, fordi vi jo i kommuneforeningen har brugt noget energi på at finde den helt rigtige kandidat. Og haft et kandidatudvalg, som har snakket med flere kandidater. Og er så kommet frem til, at det skulle være Jesper, der skulle være vores borgmesterkandidat. Så det er jeg utrolig glad for. Også i og med, at det her var et enigt kandidatudvalg, og det var en enig bestyrelse, som pegede på Jesper som vores borgmesterkandidat. Jesper Skov Mikkelsen, tillykke med valget som borgmesterkandidat. Kan du prøve at sætte ord på, hvordan du har det lige nu? Jamen, jeg er glad, og jeg er stolt. Jeg synes, det er utroligt spændende, og jeg er rigtig glad for den opbakning, jeg har fået. Det er en stor dag for mig, det her.